Jongeman, Skorsten! Jongeman, kom komme i dag og slå forældrene i hovedet, fordi de var så dumme, at de lå deres baggrund. Hvad dog? Jeg har haft det højnat! Hvad laver den julesok her? Den må ikke være her. Den er grim. Og se, jeg har fundet potteblad! Og så se, vi har fået æble! Mor, far, vi skal have de her! Oh fuck! I ved godt, vi bare har to næse, mor, ikke? Geronimo! Bum! Den er med truspæk! Jeg vil tro net! Åh, de er røv! Jeg er lidt så stor fæk! Guddom, vil du have sex med? Uff, fri bæn, så er det så vildtaget! Nu skal jeg have lorten! Okay, jeg skal bare lige kigge på den! Vildtaget den lort, eller jeg voldtager dig!